fint. Okay, jamen her står vi, og vi er blevet færdige med at filme i dag. Men det har været en meget, meget hyggelig tur og prøvelse at filme det her. Du elsker at arbejde sammen med mig. Ja, jeg har mødt Tanja i den her produktion her, og hun virker fandme som en pige, der er gods i. Det har været sjovt nok dag. Det har jo været en nice proces. Jamen, jeg synes, det har fandme været fedt, og det var sjovt, og det var udfordrende også, fordi vi har også haft nogle situationer, vi har tænkt for, men altså, vi må ikke være her, hvad gør vi lige? Altså, det har sgu været nice. Jeg går i døgnet i den her, det skal nok bare ikke sige til dig. Jeg retter mig rundt i den her nøgen, du ved ikke. Det skal være, jeg har det, så kan det være nok også nok, at lige også sådan her. Jeg har fået en julegave. Det er dejligt. Det er dejligt. Hvor er det? Ham der. Han er fucking... Prøv at se, ham der. Jeg tror, der er med. Er det bare mega pænt? Ja, han er flot fyr. Ja. Like coming is. Det er sgu da meget pænt, er det ikke det? Prøv at se, hvor kiks Jeg sagde like coming is. Det ruller. Skal jeg give hende pengene først? Nej, men det filmer vi bagefter. Kvikkerne kan... Goddag. Det siger jeg skulle begynde at... Hvad nu? Vi ruller, og... Jeg har ikke sagt værsgo! Nej, okay. Lidt mere ud til siden med enten din krop eller billedet. Hvad siger du? Det skal længere væk. Okay. Ej, fuck. Ej, for satan. Der var ikke rigtig en. Skal der være smidt spæk? Prøv lige at vente med at så ej, for helvede altså. Det var det skønt. Nej, det er træls. Lad os holde det. Så det er ja. Okay, så har det på der. Lysmand Rasmus. Ja, man. Skål! Skål! Hvor er I bare ikke energiske. Okay, Daniel. Kan du se det? Daniel, kig. Er det fint? Det er vel fint, altså det er... Vi skal lige... Løs! Yes. Kan du fyre lidt mere for den?
styr på den der. Godt, så ruller vi på dig herovre lige om lidt. Løb her. Hvad laver vi, Daniel? Filmer. Vi har nærmest stoppet hele Aalborg. Vi har stoppet Aalborg. Jeg har et fucking beskytter i vejen, så vi kan komme ud. Flyt dig, bil! Amen for. Og Oliver, han står for sig selv. Og klart! Okay, vi prøver. Okay. Igen. Okay. Hold tempo, Oliver. Lige lidt langsommere. Oliver, hvordan har det været at være med i den her proces? Det har været sjovt nok. Ja. Har du lært noget nyt? Altså, jeg synes, jeg har fået sådan en bedre fornemmelse af, hvordan det fungerer foran kamera. Prøv lige at fortælle den der historie der, dengang vi kørte fra dig. Det er kørt fra mig. Ja. Hvad for en af dem? Begge to. Okay. Den første, da I kører over for kirkegården for at optage Dolly-skuddet, så kommer der en af mine venner, der hedder Damien. Nej, var det Damien? Fuck, hvor grineren! Nej, det er ikke ham, Damien. Nå, okay. Det var en anden Damien. Okay. Og så spørger han sådan, hvad laver du? Og jeg har ikke set ham i flere år. Og så siger jeg, jeg er i gang med at optage en kortfilm, og der er ingen andre end mig. Jeg står kun med de her blomster i en blotterjakke. Og så siger han så, det ser da spændende ud. Og anden gang, at de kører fra mig, så kommer nogle sådan gamle damer gående forbi, sådan 3. Og så er der en af dem, som siger, nej, der er rigtig nok en, der bliver glad for dem her. For de blomster. Jeg er bare sådan, nope, hun er død. Hvordan var det at filme ud af vinduet, Daniel? Det var sjovt. Det var fandme grineren. Det var det. Vi kørte så langt, som jeg ikke kunne se, at vi kørte. Ja, der var lidt, men der er aldrig nogensinde noget, der er perfekt. Og det her, det viser bare, at vi skal have en Dolly. Ja, det gør det virkelig. Og det har været enormt sjovt indtil videre. Nu skal vi ind og filme en askeregnscene. Ja. En af Jomfru Ane i Pitsbygyden, så Oliver, du skal ikke røre væggene. Jeg rører mig kun med jakken. Ja. Ja, så skal du sige nej. Det er din jakke. Og så skal vi have Conrad til at animere askeregnen. Ja. Det er det, jeg bliver spændt på at se. Ja. Det ser for pænt ud. Det er nødt til at sige. Det skal være sådan, som om han er gået fuldstændig komagt. Jeg ikke kan overskue, når han har drukket alt det der sprut der. Ikke? Det ser for pænt ud. Vi skal have noget skrald. Altså, hvad træls, vi ikke har en pizzabak med en halv pizza i. Ja, for pokker. Hvad? Vent lige lidt. I det mor, hun går og henter... Mor Ditte, hun henter ting til os. På med sko. Mip. Vi har den. Vi kører. På med den jakke. 100. Vi kører stadigvæk. Kom så. For lige krav ned. Nej, lige meget. Det her er det godt.